Mor, må jeg ikke få den røde cykel der? Den røde cykel der? Nej! Jo. Kom så, Gunnar! Nu. Nej! Jo! Jo! Jo, jo, jo! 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 Luja! Og der var strusser! Der var ikke mere toiletpapir. Jeg slår dig ihjel! Det er sidste gang, du tager mors trusser. Hun er altså derovre, mor. Lige der. Kald mig Rød og kald mig Hanne. Det er altså hende, der er luderen, der har taget mor. Det er lige hende luderen. Det er hende brilleæben i den krøltop. Den fjamse fucker! Her har du en cykel, og den skal du bare behandle, som det var din egen. For det er nemlig din egen. Den har jeg nemlig lige købt til dig. Nu holder du fandme din kæft. Luja! Hvad kalder du mig? Mit hjerte er gået i stykker, og det er knust til 1000 stykker. I 10.000 stykker. Det er kun 1000 stykker! Hold din kæft. Du giver mig en lapper, dreng! Problembarn, mand. Din far han kæmpede for landet i Vietnam i 4 år på grund af dig, og så svigter du på den måde. Problembarn! Jeg ved ej, hvad jeg har gjort forkert. Jeg er en dårlig mor. Jeg er byens dårligste mor. Vil du have en kage? Luk røven, din luder. Du er fucking luder, mand. Bang! Gunnar, hvad fanden er der gang i, mand? Gunnar! Hold din kæft, din luder. Du bragst Angst vor mir haben. Ich bin noch ein... Nu kører du fandme ordentligt, Gunnar. Vi vil ned her, du kommer til skade. Jo. Here we go. Flatfisen kom så. Ikke os! Bild hab ich! Bare til at få fat i det. Mor har brækket hoften. Plump. Hen min cykel, din lujer. Det er altså ikke min cykel, den der lortecykel der, du har i hånden der. I'm a Barbie girl in a Barbie world. Suck! I am a very, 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 very dirty bitch. Er det ikke rigtig, Gunnar? Jeg tror, han er damn-problemer. Suk. Kom tilbage til mig. Jeg elsker kun dig, ja. Dummer Sack, verzieh Sack, dummer Sack, verzieh dich.
Jeg hader dig ikke, Martin. See you in hell. See the devil on the doorstep. Yeah! Stjernen er lykkelig lige nu. Det kan jeg sige. I want a fucking dog. Åben! Gunnar mor hjemme! Nu! Se hvad jeg fandt til dig, knægt. Knejt. Din trehjulet cykel. Ungerne sugi! Ungerne! Tjøller! Ungerne! Ungerne! Gar, ja. Gar. Kuller, du skal overtage verden! Er du med, din laban? Og sådan slutter den ellers idylliske historie om Gunnar og Luderen! For fanden da! For helvede! For din mor, hun er fucking klam. Hun lugter også af pis og slam. Hun burde flytte til Kalundborg, så hun kan sutte sine lår på en fyr, der hedder Karsten, som der bor i Thisted, som der har en lille pik, men han kan lide at slikke sig bas på Karsten, for han er så farlig. Han er så farlig, og han hedder Karsten, og han kan godt lide din mor.